Kate, Michael og Emma var tre helt normale børn, indtil den dag de fandt et magisk atlas. Nu bliver de jagtet af en nådesløs heks. Og hendes hær er udøde krigere. Men de kæmper ikke alene. Og på deres rejse vil de finde magtfulde forbundsfæller. De tre søskende er nøglen i en profeti fra tidernes morgen. Og i kampen for at redde deres familie, må de kaste sig ud i kampen mellem det gode og det onde. Det smaragdgrønne atlas. Første bog fra begyndelsen.